Og hvordan det kan være farligt, og hvordan man ikke skal gøre det. Og når man er parkour, skal man ikke spille smart. Ligesom du gør. Ha! Nej. Okay. Og for eksempel... Som prøv at se der. Det er for eksempel forkert. Men jeg skal ikke tro Nu vil jeg lige prøve at vise mig, at jeg hopper ned fra noget. Så kom herom. Så kan man lige se det herfra. Husk altid at tro på dig selv. Ja, tro på dig selv. Prøv at se. Kommer du lige herom? Så nu vil jeg vise jer, hvordan... Nu vil jeg vise jer, hvordan man ikke skal hoppe ned, og hvordan man skal hoppe ned. Sådan her skal man i hvert fald ikke bare hoppe ned. Nu vil jeg vise, hvordan man... Men det er også parkour, men for eksempel... Du holder sådan her. Prøv at se, hvis du skal hoppe ned, så skal du altid huske, at det er et rullefelt. Som det. Det er nemlig rigtig parkour. Mikkel jo, han tager lige over. Han er god. Selvfølgelig er han det. Hvad tror du selv? Kommer træneren. Ja, kan du blive rigtig ramt. Ja. Jeg blev også Ja, og det var mig, der filmede lige før. ja. Men nu er det en, der får Mikkel. Der filmer lige. Ja, altid. Nu er det en, der får Mikkel. Husk altid at have godt kontrol over, hvad man gør. Men det kan vi lige gå derhen, hvor vi stod før. Så vil vi lige komme her. Kenneth Hoved. Det er Kenneth. Og Mikkel. Jeg jagter dig. Hold op. Mikkel, vi skal springe ned her. Mikkel, du skal hele tiden holde den sådan her. Det gør jeg. Så vil vi vise jer, hvordan man kan gøre, hvordan man kan lave noget parkour. Prøv lige se. Ja, der kan jeg godt se, man skal altid... Mikkel, filmer du også der nede på sanden? Nogle gange kan man også gøre den her. Kan man se sådan der? Må se. Så for den er våd. Ja, kan du. Spil det lige meget med den er våd. Hvis du husker det, så kan du også lave den her. Ja. Og den vil jeg lave Og den vil jeg lave den der. Og man kan også lave lidt Sådan der, for så ned. Jeg filmer dem begge to. Både sandet og så. Det er sådan en her. Over. Og du kan lave sådan en herovre. Ja, mand! Og der løber filminstruktøren så. Og sådan siger. Du kan vel altid huske at tro på dig selv. Jeg tror på mig selv. Og nu vil jeg lige vise jer. Fordi Jeg har lært. Og nu skal vi have kameraen til at filme her. Ja. Og det er sandt, så. Det er. Som han siger. I må undskylde, det lægger lidt, da han ramte jorden. Som han siger. Han blev stående på jorden lidt. 5 minutter. Det er fuldfest. Kom, så går vi herhen og fortæller lidt mere. Ja, jeg skal også lave lidt. Jeg vil også lave lidt. Så, nu vil ham her Mikkel lige også lave lidt. Ham her, han giver nogle spørgsmål, og så er det mig, der lige har lavet lidt parkour lige før. Så vil jeg filme dem, der skal svare på det. Hvordan har I det, når I laver parkour? Det er rart, og man får lyst til at bare træne sin krop. Ja, og man får rigtig god kondi, og ja, og det er dejligt, og det er sundt, og ja. Så sygt og fitness, når man har brug for fitness. Slår man sig tit, når man laver parkour? Ja, en gang imellem, hvis man ikke tror på sig selv. Ja, så er det sagt. Hvis man ikke laver det rigtigt? Som, Ja, men Så det vil sige, det I siger til andre, der skal begynde på parkour, det er, at de skal tro på sig selv. ja, det er det, man skal sige til hende. Der er sådan for eksempel, vi prøver at løfte den. Selvom vi sådan ser kravler der og springer ned. Ja, og, altså vi prøver. Hvis der er noget, vi er bange for, så prøver vi. Vi skal aldrig bare sige nej, det gider jeg ikke. Eller slet den. Hvad? Luk for den. Hvorfor? Vi gider ikke have det. Jeg vidste kun, hvad det er. Men ja, er der ellers nogle andre spørgsmål? Og hvis du er klar, så skal du Har du nogen? Nej. Men Er den kun, hvor man kan gå til parkour hen? Kan I fortælle noget om det? ja, man kan gå af Herning. Ja. Silkeborg. Ja. Nu vil jeg prøve at vise jer et styr, som jeg engang har prøvet at lave. Se her. Nu skal jeg lige vise jer det.
baglandsløs. Så det skal man aldrig nogensinde prøve at gøre. Man ved jo aldrig, hvad der sker, når man er hoppet. Nej, så ved man ikke, hvad der vil ske, så... Så laver det også lige ved at gå galt for Abdullah. Ja, men han kommer derop. Så, du skal... Altså, prøv at se, Tobi, prøv lige at komme og se, Tobi. Prøv lige at komme og se. vi ses! Hold op. Det var så det for i dag.